og smide væk, og det kan være dyrt. Brian kigger åbenbart på en forbande igen. Spiller 5 bander og skal falde af fra rød bal op på gul. Og det gør han meget sikkert. Flot forbande, som også viser, hvordan de spiller her. De kender bare deres bord. Og så er der sætbal til Brian Sola Hansen. Meget tyk på, skal undgå kontra. Og det gør han. Og sikrer sig første sæt 15-8 i 13 indgange. Det var forholdsvis mange indgange. Og så er det udlægget går på skift. Så er det Allan Kejls tur til at lægge ud med gul stødbal. Og han får faktisk kontra på. Han kommer for tynd på rød bal. Det kan vi prøve lige at se her i gentagelsen. Kommer simpelthen for tynd på og får ikke rød af vejen. Så faktisk lidt heldigt, at han får scoret her. Skal meget tynd på her og rundt og skal undgå kontra. Scorer sikkert. Se hvordan han spiller rød bal ned i hjørnet, så han ikke får kontra på gul bal. Med her spil ned i kort bande. Og så har han kun 2 bander og skal så finde 3. bande ned til hvid bal, og det gjorde han jo meget smukt. Spiller jeg rundt fra rød bal. Og tæt på, men man kan se, at han har problemer med at undgå kontra her måske. Jeg Brian med en afspilning. En kvart her. Og prøv at lægge mærke til, hvor flot det egentlig er spillet her. Det er præcis fundet. Der var stor afstand over til gul bal. Finder det meget præcist, og så med et næsten overlegent blødt tempo, afmålt tempo. Skal jeg snitte meget tyndt. Her skal han passe på kontra. Og det løste han ved at gå meget tyndt på gul bal og samtidig spille ballen kort, så
så var han helt sikker på, at der ikke kom kontra. Meget behersket spillet. Har ikke lagt sig selv nemt op. Måske duble banden her. Ja. Og det er en bal, som de her spillere er meget sikre i. Ligger ikke helt godt her. Men Brian løser det jo flot. Se, rødball ligger helt pres i banden. Det er ikke det allernemmeste. Brian vil spille rundt, og her skal hans problemer få ballen lang nok. Nu skal vi se. Se hans teknik her med at han skal også undgå kontra. Og det løser han jo meget, meget fornemt. Trækker ballen næsten langs med den lange bande. Flot teknik har Brian Sola. Og det her spil, lang kort bande, rød bal, tilbage til kort bande, og gul bal. Flot serie allerede her i første omgang på 6 point. Og stadigvæk ved bordet. Men nu bliver det svært. Se, han skal spille meget, meget tyndt på gul bal her for at få det til at passe. Og det gør han. Fantastisk spil, simpelthen. Fantastisk teknik. Og spiller også ligesom i bunden af ballen for at få den kort nok her. Imponerende teknik, simpelthen. Og igen ikke noget vildt godt oplæg. Skifte over til venstre hånd. Og den er der. Det er... Man må sige, at Brian er blevet varm. Det er nogle rigtig flotte point, han får fyret af her. Og nu op på en serie på 8 point. Det er over halvdelen af de point, han skal bruge for at vinde sættet. Skal her passe på rød bal. Vælger simpelthen bare at spille tyk på. Point nummer 9. Det er en meget stor serie, Brian har gang i her. Men også her en meget svær valg. Vi forsøger at spille en kvart på langs af bordet her, og det er en meget, meget dårlig vinkel. Fordi nu skal han finde tredje bande hernede ved gul. Og det gør han bare. Det er fantastisk spillet. Og han stødball lå ind i banden. Fremragende teknik af Brian her. Så stillingen er altså 10-3 i første indgang. Der er noget mere fart på end i første sæt.
Også en rigtig god ball her til Brian. Men den brænder han. Men en fantastisk flot serie på 10 point. Og det lykkedes ham også at få lagt Allan dårligt op. Det ser ud til, at han vil forsøge at spille. Ja, han vil spille en forbande her. Går ned i kort bande, lang bande, modstående lang bande. Lige ind under hvid og glide ned til rød bal. Men den bliver lidt for lang for ham. Ikke nogen nem ball til Brian her. Skal ned i kort bande, og så har han 2 bander, og så skal han falde kort af, men den bliver alt for lang. Og falde ud til rød bal. En svær ball til Allan. Ja, vil have spillet forbande. 3 bander, hvid bal på den rigtige side og glide ned til rød bal. Jeg skal simpelthen ramme den rigtige halvdel. Men den bliver lige lidt for lang. Ja, Brian kigger på at spille på venstre side af rød bal. Masser af effekt. Kort lang over til modstående lang og ud til gul bal, men den blev ikke kort nok. Lidt svært at se. Ja, Brian han dækker lige for stødet, men vi kunne se, at gul bal blev liggende, så den var ikke ramt. Også pænt point her af Allan. Vi kan se, at han har store problemer med at undgå kontra. Meget tæt på i 2 omgange. Men det lykkes meget fint. Spiller en lille flad kvart. Og den gav også point. Det var faktisk rigtig, rigtig flot spillet. Det er svært at styre de her flade kvarter. Ja, der var kontra på. Det var derfor, han sagde undskyld. Der var kontra fra rød bal op på hvid bal, men fik noget heldigt point alligevel. Det her stød hen over rød bal. Det er ikke rart med sådan en unaturlig håndstilling.
men scorer rigtig flot alligevel. Og det var svært, fordi han skulle, som vi kan se her, række ind over rødbal. Og alligevel får han fundet den helt rigtige vinkel op til rødbal. Og der ligger faktisk også en rigtig god bal her. Kvart. Hvid bal ligger meget fint. Men den får han ikke spillet ordentligt. For klemt den for meget. Han spiller måske også lidt hårdt her. Det er faktisk en noget for lang. Stillingen 10-6 i 4 indgange. Brian har en svær bal. Han spiller forbande ind i hjørnet og op til rødbal. Fantastisk spillet. Den lå måske godt til det, men den skulle også rammes rigtig godt. Prøv at se her. Ser den lidt langsom. Og så ud til rødbal. Og tykt på. Det er fremragende spillet. Fantastisk spillet. Kan køre fint rundt fra rødbal her. Men han får kontra. Det kommer for tyndt på rødbal. For den ikke er vejen faktisk. Ja, spiller på tværs. Den kommer ikke helt op til rød. Skulle måske også bare have gået 3 gange på tværs. Men det lykkes for Allan, og ligesom hans plan er jo her, han er temmelig meget bagud. Så Allans plan er at ligesom forsøge at holde Brian nede. Det er vanskeligt. Og holde ham nede, så han ikke rigtig får noget at støde på. Og her spiller han 2 gange lang bande og vender og så op, og det bliver en lille bit smule for lang. Her kommer en lille bit smule for langt ned ad banden. Eller det var modsat, han kom ramt for tidligt på banden. Det var sådan, det var. Ja. Det er svært her, fordi han skal jo have rød væk. Kommer en lille smule for tyndt på. Og så bliver den for stor. Men Brian har problemer. Det flasker sig ikke rigtigt for ham. Det er samtidig sådan i trebandekamp, at hvis bare Baller havde lagt en lille bitte smule anderledes, så ville der have åbnet sig helt andre muligheder. Og han forsøger at have meget svært at spille flat på langs af bordet. Og det lykkes slet ikke.
Og igen her, ballerne ligger jo meget fint åbent på bordet, men det er et spørgsmål om, forsøger måske at snitte meget tyndt her. Nej, han spiller medløb. Men der bliver alt for kort. Det er svært at kontrollere de her medløbsballer, fordi ved mindste afvigelse i rammepunktet på den første bal, så får han helt andre vinkler. Kan spille naturligt rundt fra gul bal, men han skal passe på kontra. Det prøver han at løse ved at gå meget tyndt på. Normalt ville han have spillet sådan en bal måske lidt tykkere. Og han var så bange for kontra, at det ligesom forstyrrede. Der bliver lidt for lang. Det er ofte sådan, når problemerne hober sig op, at det simpelthen forstyrrer stødet så meget, at chancen for at brænde bliver væsentligt større. Spiller her en type kart meget fint, hvor han går tyk på ballen og bremser sit stødbal, og så lader den køre rundt på effekt. Se, den rammer langbanen meget tidligt og svinger op til rød bal. – 11-7 i 8 indgange. Og vi husker, at Brian havde 10 point i første indgang, så Brian har faktisk gået helt i stå her. Og igen, samme type bal. Og igen sikkert scoret. Og vi kan se, at han har 8 point i 8 indgange, er stille og roligt ved at æde sig ind på det temmelig store forspring, som Brian havde. Ja, vælger at spille forbanden. Men den bliver lidt for lang. Og faktisk også meget åben bal her til Brian. Mange gode muligheder for at gå rundt. Men der bliver lidt for kort. Lige forbi, det var planlagt, men den bliver lidt for kort. Det kunne man se på tempoet. At det var meningen, der skulle komme derefter 5 bander. Svært stød her. Men meget flot udført. Og rigtig god stilling. Det begynder faktisk at se rigtig godt ud for Allan. Har fået kæmpet sig tilbage i sættet. Er nu kun bagud med 2 point, og det er ingenting.
Der ligger en rigtig god bal her. Den bør han faktisk kunne score på. Og det gør han også. Tykt på, så rød bal er ikke kommer i vejen. Men det lykkes ikke helt rigtigt med oplægget. Vi kan se, rød bal har lagt sig pres, og den ligger langt væk fra hjørnet. Det gør det meget svært for Allan. Han vil prøve at spille en kvart, og så falde af herover fra lang bande. Kommer nok noget for langt ned af bordet. Ja. Men man kan se på tempoet, hvordan han forsøger. Han er godt klar over selvfølgelig, at der er risiko for, at han ikke scorer på den. Han spiller så med tempo. Så der ligger forhåbentlig noget meget vanskeligt til Brian, og det gør der også. Står måske og kigger på en slags medløbsbal på rød bal. Altså duble på kort bande. Men altså egen bal ligger også inde i banden. Det er ikke noget godt oplæg i hvert fald. Ja, vi vil se. Masser af effekt, men han kommer til at ramme den gule bal, og så dur det ikke. Kommer lidt for tyndt på. Man kan sige, at Brian har virkelig været holdt nede efter første indgang, hvor han havde lavet 10 point. Nu er vi inde i 10. indgang, og der har han kun lavet et enkelt point lige siden. Ja, og Allan brænder faktisk en rimelig god bal her. Se, Brian er som sagt, altså, han er simpelthen gået i stå. Og det er til dels Allans fortjeneste, at det lykkes at lægge sig skidt op til Brian, så han ikke har kunnet score. Men det gør han nu her. Meget flot, flad kvart. Han spiller meget hårdt og med en lille smule kontraeffekt for altså modsat effekt i det her tilfælde i højre side for at få ballen kort nok. Den kommer lidt for tyndt på her. Der er kun 2 bander. Der var heller ikke meget plads over ved rød bal der. Til gengæld her en rigtig god bal til Allan. Stille og roligt. Kvart. Og rundt og undgår kontra. Og rødballen ligger pragtfuldt nede i hjørnet.
Og Allan har fået udlignet. Og bagud med 7 point i første indgang. Og nu mangler begge spillerne kun 3 point.